Vi er inde på Rød Stue, og der er kommet en konflikt mellem to børn. Nu skal vi se, hvordan det hele det kan blive løst på en god måde og på en dårlig måde. Du er træls. Du skal ikke tage min bil. Det var min. Nej, Jo. for det var mig, der dansede først. Nu skændes Benjamin og Mogens igen. Jeg går lige ind og får styr på det. Ja, det gør du bare. Hvad sker der herinde? Au. I kan aldrig finde ud af at opføre ordentligt, I to. Jo. Hvad sker der? Hvorfor græder Mogens? Vi leger Peter Plys og har falafel. Han tog min bil. Nej, vi leger ikke med biler. I skal dele som tingene, og I kan aldrig finde ud af at lege ordentligt sammen. Nu skændes de igen, og jeg kan simpelthen ikke få dem til at holde op. Jeg skal prøve at se, hvad jeg kan gøre. Det kan være, at jeg kan få dem skilt med. Ja. Skal vi bruge dig som trampolin? Hej, drengen. Altså, hvad laver I? Ikke noget. Leger I ordentligt sammen? Ja, vi leger Peter Plys og har falafel, og har falafel er lige slået, så. Mogens, synes du, det er en god leg, det her? Nej. Jo, Hvorfor vi synes har du ikke falafel, siger det. Ved du hvad, Benjamin, jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at høre, hvad Mogens han synes. Nej! Hvorfor ikke? Hvorfor ikke det? Jeg gider ikke det. Synes du ikke lige, det ville være rart at prøve at høre Mogens, hvad han siger til det? Nej, jeg vil ikke det. Vil du fortælle mig så, hvorfor? Hvorfor skal vi Fordi jeg gider ikke høre på de dumme stemmer inde i dit hoved. Jeg synes ikke, vi skal snakke pænt til hinanden. Du ved godt, Benjamin, når vi snakker pænt til hinanden, så har vi det altså bedst. Så har du det godt, og så har jeg det godt. Nej, jeg gider ikke det mere. Prøv at se, nu kommer Mogens hen. Hej Mogens. Hvad er du ked af? Slog mig. Slog du dig? På hvad? Benjamin. Var det Benjamin, der slog dig? Ja. Benjamin. Slog du, Mogens? Brudt skid. Au. Ved I hvad, drenge? Jeg synes, I skulle tage at finde på noget andet leg, måske. Hvis den her leg, den ikke er så sjov. Synes I ikke? Nå. Så synes jeg måske, I skal prøve at snakke pænt til hinanden, hvis I skal fortsætte med den her leg. Så er jeg sikker på, så hvis I begynder at snakke ordentligt til hinanden, så bliver det meget bedre. Så bliver det en meget bedre leg. Og I har det begge to sjovt. Ved du hvad, Benjamin, jeg tror altså heller ikke, du har det så sjovt. Jeg tror da ikke, det er sjovt at snakke sådan til Mogens. Er det det? Nej, vel? Så hvis I nu snakker rigtig pænt til hinanden, så går lejen meget bedre. Men han forstod ikke, at det vi legede. Forstod han ikke, det er lejet? Nej. Jamen, kunne I så ikke finde på en leg, som Mogens også forstår? Biler. Hvad siger du, Benjamin? Du leger med biler? Jo, men kun hvis vi får tæppet ned, så... Det lover jeg, det gør I. Ved du hvad, det gør jeg. Det går jeg hen og gør med det samme. Skal jeg gå hen og finde tæppet? Ja. Så går jeg hen og finder tæppet. Godt. Og så snakker I lige rigtig pænt til hinanden imens, ikke? Og det kunne være, Benjamin, du måske kunne sige undskyld til Mogens. Jamen så undskyld, Mogens. Du må gerne få den blå bil nu, så. Ej, hvor er du god, Benjamin.